lufttegn, vandmand, vægt og tvilling. Så blev det november måned, og jeg håber, du er spændt på at se, hvad der er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Alle mine oplysninger finder du i teksten under videoen her, der ser du altså også, hvad der er for nogle kort, jeg har brugt i videoen. Ønsker du at få dit horoskop for dit specifikke stjernetegn alene, jamen så skal du være medlem af Vikis VIP-gruppe her på YouTube. Prisen er 79 kroner i måneden. Der er ingen binding, det vil sige, at du kan tilmelde dig og opsige din tilmelding med det samme og have adgang til kanalen hele måneden ud, hvis du bare lige vil ind og se, hvad er det egentlig for noget. Der er link i teksten under videoen her til VIP-gruppen. Det er ikke muligt at tilmelde sig på mobilen, desværre. Der skal du altså være logget ind på en PC'er, men det er kun lige første gang, hvis du skulle være interesseret i at tilmelde dig. Men lad os komme i gang med din læsning, for det er en interessant tid. Det temakort, du får, det er at være åben for opdagelse. Og vi har altså nøglehullet, som byder på transformation, nye muligheder. Og det er i allerhøjeste grad det her med, er du villig til at gribe nøglen? Gribe det, der skal til, for at du kan få det her nye til at ske i dit liv. Og hvad er det nye, sidder du måske og tænker, jamen det her det er en generel læsning, så derfor vil det være forskelligt for alle. Det kan være det her med at få et andet indsigt i troen på dig selv. Det kan være en øget selvfølelse, en større komfort i tilværelsen, som det kan være et nyt forhold, et nyt arbejde, en ny boligsituation, ja, whatever du drømmer og ønsker om. Mulighederne er mange. Summer summarum, så handler det hele om du er klar til at åbne døren og gøre det, der skal til, og stille dig åben for at få de redskaber, der skal til, for du kan gå ind ad den næste dør. Det kan være en videreuddannelse, for at du kan færdiggøre dit drømmestudie. Jamen, som sagt, mulighederne er mange. Du ved udmærket, hvad der er tale om her, fordi det her det er noget, der har rumsteret i dit inderste i en længere periode, måske ovenikøbet, i overvis for nogen af jer. Det er en tid, hvor du bør stole på dig selv og i allerhøjeste grad lytte indad. Din intuition har sjældent været så skarp, som den er i øjeblikket, kære lufttegn. Du har en stærk kontakt indad til, men i allerhøjeste grad også opad til dine skytsengle, til universet, eller hvad du nu kalder derude i det store ocean. Mindfulness, meditation og alt, hvad der hedder spirituelt arbejde, vil du altså finde lettere her i november måned, hvis du i så fald allerede beskæftiger dig med noget inden for den her genre. Er det ikke noget, du har beskæftiget dig med tidligere, meditation for eksempel, så er det i allerhøjeste grad noget, jeg vil opfordre dig til at komme i gang med. Der er masser af apps på App Store, og ellers så kan du gå på YouTube og søge på guided meditation. Der er masser af dansk og engelsk materiale, helt gratis, som du kan afnytte, hvis du har lyst til det. Det er i hvert fald en måned, hvor jeg ser, at du ser tingene i et andet perspektiv. Det er også her, at du lidt sætter tempoet ned, det vil sige, at det er altså ikke en tid med de store forandringer umiddelbart. Det er nok mere på det mentale plan, fordi du er i gang med at gøre dine overvejelser, lægge en lille plan, kan vi sige, for at finde ud af, hvordan kommer jeg ind af den her dør? Hvordan møder jeg den der partner?
Hvordan får jeg det bedre med mig selv? Hvordan får jeg den her chefstilling, jeg så gerne vil have? Eller hvordan får jeg råd til den der sofa, jeg så længe har ønsket mig? Eller hvad det nu end kan være. Det er i hvert fald en måned, hvor du kommer til hægterne, både fysisk og psykisk. Og jeg ser i allerhøjeste grad en power stige i dit indre. Særligt i takt med, at du får forvandlet hele det her fokus til din styrke. Men det er også som om, at fortidens spøgelser altså i allerhøjeste grad kommer til at være brændslen til, at du kan stå endnu stærkere på de der to lamseben, du har, og kaste dig ud i nogle af de her nye begivenheder, der står over for dig. Kigger vi på dit underbevidsthedsplan, så kommer narren, som taler om den her nye begyndelse, som du står over for. Tør du at træde ind i det nye? Tør du at give slip på frygten, angsten, måske kontrollen ved at tage lederskab og ved at tage føringen fremad? Hvis du er villig til det, så er der så meget succes i din retning. Men jeg vil også gøre dig opmærksom på, at det er en god tid til at indlede samtaler. Så om det er en samtale med din leder, din partner, dine forældre eller hvem det nu end er, så ser jeg altså den dybe samtale af et tema, der dukker op her i november måned. Det er tid til refleksion, og det er i allerhøjeste grad tid til at gøre nogle overvejelser af, hvad skal der ske fremadrettet. Det var, hvad jeg havde til dig her for november måned. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det gør mig så glad. Smid mig endelig en kommentar i kommentarfeltet herunder og fortæl mig, om videoen resonerede på dig. Og så ses vi næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej hej!